man finder sådan en omgang fjer her, eller som jeg gør ude i skoven, eller hvor jeg nu finder det, så det første jeg egentlig gør, det er at vaske dem, og det er bare i lunken vand med en lille bitte smule opvaskemiddel i, med mild, uden parfume. Og jeg står ikke og gnider i dem, jeg giver dem bare en lille smule, for ellers så mister de også glansen. Så det er egentlig vigtigt, at de bare kun lige bliver vasket hernede i enden. Og så efterfølgende så klipper jeg dem, hvor jeg sådan synes, de sådan har pænt snit. Så kommer det an på, hvad jeg skal bruge dem til. Og de fleste, jeg bruger, det er jo faktisk til smykker. Jeg kan selvfølgelig finde det, jeg skal bruge, den her. Og når jeg skal bruge det til smykker, så skal det helst gerne ikke være sådan noget, der er fnuller og fniller ud over det hele. Så sådan noget som sådan noget her. Der er det her, det klipper jeg lige lidt til, så det ikke er over det hele. Og stadigvæk så skal det jo faktisk gå, sådan det passer i snittet på selve fjeren. Og så vil jeg faktisk ikke gøre mere ved det, for det skal være så naturligt, som det overhovedet skal være. Saks der. Det er godt, man giver skylden på alle andre ting, ikke? Ja, det er ikke bare mig, der klipper dårligt. Nej, det er saksen. Så den sidste. Jeg synes, det er synd, at der er det der salg af kunstige fjer, fordi hvorfor bruge så mange kemikalier og falske ting på noget, du kan finde i naturen hver eneste dag. Og det jeg så plejer at gøre, det er, at jeg tager lidt billeder af dem, fjerne, for at være sikker på, at jeg har ramt den rigtige fugleart. Og så skriver jeg på, hvornår jeg fandt den, hvor den er fundet, hvilken art, og så hver eneste gang jeg laver noget, der har den med sig, så kommer det med i beskrivelsen af produktet. Så nu får vi lige bundet den her ind. Så det kan jo faktisk godt være, at der er faktisk flere arter i det her, end jeg lige regner med. Det finder vi ud af. Det er jo også noget, jeg skal være i den her proces med, når man skal helt til bunds i naturens egne elementer. Hvad der bliver brugt, og hvad der ikke bliver brugt. Så nede i bunden kan du godt lige tage en lille bitte små børster, man bruger til sutteflasker. Og så bare lige nede i bunden her, så der ikke ligger alle mulige ulækre bakterier nede i. Og sætte til tørre, og så bagefter få dem klippet og få dem gjort i stand, og så lægge dem ned i jeres kasse, eller hvad du vil have. Jeg lægger det i kasser, for jeg vil ikke have noget kemikalier, der kommer på dem, eller noget røg, eller noget andet. Så jeg lægger dem sammen i sådan nogle, som de her lynlås, dem her ting, og sådan en mappe. Men nok om det. Jeg snakker bare for at holde mig vågen her, tror jeg, selvom klokken er 3. Ha' det godt. Hej hej.